lige over for vores ejendom, han ved at bryde en kæmpe bygning ned. Det har ikke kunne betale sig at renovere den. Det har været for dårligt udgangspunkt. Men nu er priserne i området her blevet væsentligt højere på grund af den gode beliggenhed. 200-300 meter fra metro og sporvogn og det hele. Drejer vi lige rundt. Kulturministeriet og vores lejlighed her. Det er nogle huse, der er bygget omkring år 1900. Og det var meget forskellig kvalitet, de havde jo. Så kører jeg op af vejen. Der har vi en masse dieselbutikker her, der er udsalg af forskellige ting, som handicappede laver. Der står min cykel. Ting ved at komme til sin store by Budapest, der er, man kender jo byen. Jeg ved for eksempel, jeg kan tøje min cykel her, når jeg skal ind i banken. Ja, der er rigtig mange turister i byen her den 12. august 2016. Ja, nu skal jeg så ind i markedshal nummer 2, den flotte markedshal nummer 2. Der ligger lige ved siden af metro 4 station. Og der er åben 6-16-18 stykker. Og Spar, de har åben hver dag 6-20, søndag, Barsonab 7-18. Her er jo for eksempel en bager. Slagter. Grøntsager. Og her er de små husmænd kommet ind med deres småting. Deres æg og løg og kartofler og agurker og druer og blommer og fersken og bønner. Og pølse. Og der er svampe og honning og tomater og det hele. Åben om søndagen. Bygget omkring 1909. En flot Eiffeltårns teknik. Her er jo også det hele. Bananer, blommer, ferskner, aprikos, færdig salat. Her er min cykel. Det vrimler virkelig med turister her. Det var min første tur i byen hen at købe ind. Og det, der slår mig, jamen det er jo dette mylder af mennesker. Og larmen fra bil og sporvogn. Og så lige støvet her fra nedrivningen i vores gade. Der river man jo rask væk bygninger ned, fordi prisen er jo steget på de her meget centralt beliggende lokaliteter. 200 meter fra metro og 200 meter fra sporvogn. Jamen, jeg fik jo faktisk det meste i udmærket kvalitet. Den forbedrer sig hele tiden hernede. Noget fint friskbagt brød, noget juice, aprikosjuice, blommer, jeg lige skal smage i forhold til vores egne hjemme. Banan, syltetøj, som jeg bruger i stedet for smør, noget ost, nu køber jeg skiveskåret for at gøre det lidt, og noget
fjerkræpålæg og så noget flæskepålæg og så noget kefir surmælk, natur står der, hvad det så betyder. Og en ungarsk vin, Villani, den kostede 18 kroner. Danske penge bliver stadig mere værd hernede. 1000 huf forint, det svarer til 24 kroner. Vi har før regnet med 30 kroner. Og 100 danske kroner, det er lige med 4000 huf.